navn er Anne V. Christensen, og jeg er Venstres bud på ny regionsrådsformand. Venstre har en vision for Region Midtjyllands fremtid. Regionen skal have kort ventetid, alle stillinger besatte og en sund og en stærk økonomi. Ventetid skaber usikkerhed. Derfor skal det være slut med ventetid på prøvesvar, henvisninger, forundersøgelser og selvfølgelig også behandlinger. Vi skal være en bedre arbejdsgiver og en moderne arbejdsplads, hvor der er plads og frihed til, at personalet kan forbedre. I stedet for en arbejdsplads med regler, som ikke kan forsvares og ikke kan forklares. Det er nødvendigt med en sund og stærk økonomi. Derfor vil vi som en start lægge flere penge ud på afdelingerne og belønne afdelinger for at behandle flere patienter. Det sker ikke i dag. Samtidig vil vi sikre lavere priser på privathospitaler ved at lave flere udbud. Det står helt klart for Venstre, at det handler om tilfredse patienter, glade medarbejdere og en sund og stærk økonomi. Sæt kryds ved Venstre den 17. november og få en ny regionsrådsformand med visioner for Region Midtjyllands fremtid.